Velkommen til denne her instruktionsvideo, hvor vi viser, hvordan du monterer en vandsten. Først graver man et hul, som passer præcis til baljen. Det skal være gravet sådan, at baljens kant rager over niveau. Så undgår man at få regnvand i. Sørg for, at baljen, når den bliver sat ned, er i vandret. Både på den ene og på den anden led. Step nummer 2. Åbn pumpen. Sørg for at læse brugsanvisningen grundigt. Det er altid godt at kunne. Pak delene ud. Og monter hanen. Sæt slangen på hanen. Og læg pumpen i bunden af baljen. Pak ligeledes, hvis der skal lys i, lyseenheden ud, LED-enheden. Monter den ganske let på slangen. Tag låget og kør enheden igennem låget. Tag transformeren og monter den forlængerledning, som er med. Den kan enten være beregnet til 2 eller 3 stik. Skru transformeren op på en stolpe, eller som her på et plankeværk, 60 cm over jordniveau. Sådan. Monter nu stikket fra lys og stikket fra pumpen i forlængerledningen. Spænd omløberne. Stikkene er godkendt til udendørs brug. Så er vi ved at være. Så mangler vi lige at tage inspektionslugen ud og montere den, så man kan komme til pumpen, mens stenen står her. Læg stenen med bunden hen over baljen, toppen væk fra baljen. Tag slangen med lyset og skub op igennem stenen. Stenen kan nu nemt rejses. Træk slangen og lyset op igennem stenen. Afmonter igen lyset. Tag de 2 pakninger. Stik dem ned omkring slangen. Monter så igen lyset, denne gang helt i bund. Skub lys og pakninger tilbage i stenen. Sådan. Så er vi faktisk klar til at komme vand på. Nu har vi fyldt baljen med vand og er klar til at tænde. Så kører stenen. Hvis der er ujævnheder, eller hvis stenen står skævt, kan man bruge ganske almindelige plastklodser til at nivellere den med. Hvis der er for meget tryk på, kan pumpen justeres ved at fjerne dækslet, og mens den kører, stik hånden ned og justere på pumpen. Der skal bare drejes en lille bitte smule. Så kører det. God fornøjelse. Som prikken over i på vores vandspil kan vi dække af med poleret sten.
Det passer præcis med en pose med 10 kilo. Sådan.